Hallo? Ja, det er Ole Møjdal. Nu skal jeg fortælle dig en ting. Jeg var ham, der ringede til dig med billetterne med camperingen til Roskilde Festivalen. Ja. Nå, Og ved du hvad, du sendte os over på en anden grund. jeg har ikke sendt dig over på nogen anden grund. Jeg købte nogle billetter op på festivalen, hvor vi kom 48 mennesker fra Møgbunkeklubbens internationale afdeling i Norden. Ja. Og der sagde du, at vi kunne bare komme ned og campere på din plads. Nej, det, Og da vi så kom derned, så sagde du, ved du hvad, I skal slet ikke være her. det har jeg... Du drev os rundt i managen. Og ved du hvad, du skal slet ikke begynde på alle dine undskyldninger. Vi købte billet til dig for så mange penge, du har tjent over 10.000 kroner per styk. med løgn. Det er 480.000, en halv million kroner lige nede i... Altså, Kjeld, det siger jeg dig. Nu kan det være nok. Det her, det byder du mig ikke en gang til. Jamen, lille Yvonne. Jamen, jeg kan ikke klare det. Det er for meget for mig. Jeg står her helt alene med det hele, og I fløjter bare rundt. Jamen, vi har penge med hjem. Ja, det kan sammen være det samme. Hvad? Det er lige meget alt sammen. Jeg har været hos præsten hos Steinen. Der er lyst tredje gang. Jeg er næsten færdig med kjolen. Jeg mangler jo kun sløret. Og så vil han ikke. Hvem vil ikke? Din søn. Børge? Ja, han nægter, han vil ikke giftes. Og salmenumre og alting. Men nu vasker jeg mine hænder. Nu må du tage affære. Jeg? Ja, nu må du tage din søn for dig og tale ham til rette. Hvor er han? Han er ude bagved.